Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og velkommen til Læselyst. Endnu en gang har jeg fået fat på Martin Minka Jensen fra Randers Bibliotek. Vi kunne ganske enkelt ikke nå alt sammen i første program, og derfor har jeg inviteret ham ind til at fortælle lidt mere omkring nogle af de bøger, som han har valgt at anbefale til jer seere, og selvfølgelig også lidt til mig, som jeg kan læse her i den nære fremtid. Velkommen tilbage, Martin. Tak for det. Og man kan mærke, at du har en stor passion for bøger. Har du altid haft den her passion for at læse bøger? Ja, altså den blev vagt helt fra barns ben af ved at høre på bedsteforældrenes historier. Og så skulle man, da jeg havde læst knækket læsekoden, så skulle jeg jo også finde ud af, hvad det var for noget, der blev snakket om, og tiden. Og, jamen altså nysgerrigheden den var stor, så jeg indevendte skolebibliotek og hovedbiblioteket her i Randers. Så jo, den har altid været der og kun blevet større. Kan du huske, hvad bøger læste du som knægt? Altså, fordi hver alder har jo haft sine egne favoritter. Ja. Jeg ser på, at mine bedsteforældre, da de var børn, læste måske Jan-bøgerne dengang. Ikke? Og senere hen, da jeg var ung, der var det nok, ja, der måske været Kim-bøgerne, de fem børn, der var fremme på det tidspunkt. Som, altså noget af den allerførste læsning, det var Jan-bøgerne, eksisterede selvfølgelig stadigvæk. Mm. Og hvad var det for dig? For du er noget yngre, end jeg er. Jamen, jeg har nok altid været lidt gammeldags og lidt ældre af min alder, så at sige. Så jeg kastede mig meget hurtigt over klassikerne, altså gamle forfattere. Det måtte helst ikke være for nyt. Jules Verne og Jules Verne, ja, lige præcis. Eller Victor Hugo og Hemingway. Men også danske forfattere som Hans Kirk og Hans Scherfig står mit hjerte nær. Stadigvæk den dag i dag. Allerede som knægt? Allerede som knægt, ja. Det er flot gået. Jeg må sige, at Hans Kirk kom først senere hen. Det var da jeg blev lidt ældre i skolen, og skulle begynde at læse dem, ikke? Men ja, det var fordi, det var historien. Det var den historiske indgangsvinkel til det. Altså, jeg startede ud med at læse historiske fagbøger om 2. verdenskrig og arbejderbevægelsen og kold krig osv. Så det var lidt min indgangsvinkel til at læse de her bøger, de her klassikere. Dejligt. Jamen, vi skal prøve at se, om vi kan finde, hvor vi sluttede her i sidste uge, og så tage fat på den næste bog i linjen. Mm. Når du fortæller om den, så føler jeg sådan, at jeg kan blive en lille smule deprimeret på de her menneskers vejen. Er det sådan en bog, man kan blive en lille smule deprimeret efter at have læst? Ja, altså nu nævnte jeg, at jeg havde valgt lidt et tema barske bøger, og så kan man så sige, nå, hvorfor vil man udsætte sig selv for noget, man kan risikere at blive trist af? Men det er jo i høj grad meget menneskeligt at opleve modgang. Og hvis man ikke har noget indsigt eller noget viden og noget forståelse for andres situation eller for modgang af forskellig art, jamen hvordan skal vi så komme over modgang? Hvordan skal vi så klare det? Så på en måde så er der også noget dannende, noget givende ved at læse hårde bøger, triste bøger. Men samtidig, så skal det jo så også siges, der er også mange stunder i den her bog, hvor man ser, hvad venskab kan gøre. Altså, så er det jo ikke lige pludselig en trist bog. De træffer bare nogle triste valg nogle gange, men man finder også nogle glædelige passager, hvor de bare er unge mennesker, der godt kan lide fester og glade dage. Så helt trist er det ikke, nej. Men det er ikke nogen glædesbog. Det er ikke Morten Korch, vi har med at gøre. Og det er en bog for dem, der ønsker måske mere uddybning omkring den tid, der var i forbindelse med, hvad hedder Øst og Vest. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Og så er vi bare nede på et plan, hvor man kan sige, at vi er nede på gadeplan nærmest. Ikke? Det er vi. Og den får også nogle ord med på vejen af kritikere og sådan noget, der omtaler den lidt som hvis beatforfatterne, de amerikanske beatforfattere i 50'erne og 60'erne, de var vokset op i Østtyskland. Den er skrevet lidt mere ungdommeligt, lidt mere sådan netop nede på gadeplan, i øjenhøjde, så at sige. Så den er lidt mere frisk i sproget. Så der er lidt for fans af Beat, Allen Ginsberg og Burroughs, så kan man faktisk også finde noget godt deri. Og den her bog, den ligger så også på forskellige former, alt afhængig af hvad man er til. Ja. Og den har jeg så fundet ud af, og det er jo lidt... Det er jo lidt træls, men vi har den ikke som fysisk bog. Den har vi som e-bog. Den her? Ja, men vi kan selvfølgelig altid skaffe den fra et andet bibliotek. Ja. Så ingen problemer der. Så er det ikke en titel, der har været meget udlånt, kan jeg regne? Den var ok udlånt, da den kom, men den har nogle år på banen nu. Så den, den,
måske den får en revival nu, det kan man jo håbe på, men, men nu er den måske lidt glemt. Og det er også en bog, som føler jeg, at man ville kunne have taget op i læseklubber, ja. Altså fordi der er meget debat omkring den, ikke? Helt sikkert. Og så også fordi den giver anledning til at snakke om så meget. Ikke kun selve handlingen, men også en tid, som har defineret Europa. Det Europa, vi har i dag. Og mange, som har en vis alder, kan jo også huske den kolde krig og den her deling med øst og vest, og Berlinmuren osv. Så det er jo noget, der hele tiden har ligget i baghovedet på mange, som er vokset op efter 2. verdenskrig og helt op til murens fald og til Sovjetunionens fald. Og jeg kan da godt huske, at jeg havde muren og skræmmebilledet i Østeuropa, ikke? Hvornår kom russerne væltende ind over os, og jublen der, da Gorbachev og Reagan ligesom har fundet ud af, at nu skal muren falde, ikke? Så jeg blev født i det år, som muren faldt, så jeg kan ikke helt huske det, nej. Nej, men det kan jeg. Jeg er lidt ældre end dig, kan jeg regne ud. Fantastisk. Jamen, den er hermed givet videre, og vi har jo heldigvis også andre bøger, som du har taget med og vil fortælle os lidt om. Ja, så har jeg en anden en. Man skulle næsten tro, at det var omfangsrige bøger, som jeg havde valgt. Det må man sige. Du læser ikke lette bøger. Jo, det gør jeg også. Nu er valgt bare på dem her, fordi de er simpelthen så gode. Ja. Den anden her, det er Et lille liv. Og nu kommer der et navn, der er svært at udtale. Hanya Yanagihara. Det klarede du godt. Jeg havde ikke kunne klare det. Nej. Det er, hvis vi skal lave en skala for barskhed, så er den højt på skalaen. Hvad er det for en type bog, der? Det er en skæbnefortælling, så at sige, livsfortælling. Den starter ud med at følge fire unge fyre, som er ved at tage uddannelse i New York. Og de er tætte venner, og man følger dem, og man tænker i starten, at det her det er altså en fortælling om et ungdomsliv i New York, og sådan på universitet, og sådan lidt det kreative, intellektuelle miljø. Men pludselig så bliver det jo altså en fortælling om særlig én person i den her vennekreds. Hans livshistorie, hans hårde opvækst, er forfærdelig opvækst, kan jeg godt sige. Som er jo forbeholdt meget få heldigvis at have oplevet. Han har oplevet nogle meget grumme ting. Og det kommer til at præge hele hans liv og hele hans måde at knytte bånd til mennesker på. Og det er den her dynamik, venskabsdynamik, der lige pludselig bliver foldet rigtig meget ud i hans liv, både karrieremæssigt, men også med vennerne her især. Hvordan det trækker dybe, dybe spor frem i tiden. Og særlig en af hans venner, som han er meget, meget tæt ved. De har sådan et parløb i fortællingen, som er meget skæbnesvangert, og som er utrolig smukt. Og det lyder meget, paradoksalt, at jeg siger, at det er en så barsk bog, men det er også en utrolig smuk bog, fordi den handler om venskab og loyalitet. For den her person, Jude, han har oplevet nogle rigtig, rigtig grimme ting. Og han er jo svært ved at tro på, at folk de elsker ham. Men det gør de her venner, og det gør særligt den ene ven. Men hvordan skal han tage det ind? Så det bliver sådan en samtidig med, at du følger et liv i det nyere USA. En kulturfortælling, så at sige. Altså, du rammer ned i en samtid. Og når du siger nyere USA, er det 50-60, som vi starter i? Eller nej, det er nutiden. Det er altså, helt frem til nu? Ja, okay, ja, det er det. Så du får et tidsbillede. Men det er den er gribende på den måde, at du samtidig med, at du får de her flashbacks til, hvorfor han er, som han er, for hans opvækst og hans livshistorie, så er der den her gribende fortælling om nogle venner, der gerne vil ham det bedste, og gerne vil have ham til at gribe livet og jamen, jeg vil sige, læg de ting bag sig. Og det er jo nemmere sagt end gjort. Så det er en meget lang bog, fordi du følger ham altså hele livet stort set. Men man er grebet fra side 1 til den sidste side, fordi for det første, det er så barskt. Det er en indsigt i noget, som er rigtig grumt. Men du kan heller ikke lade være med at tro på det her menneske, fordi det er så godt et menneske, og det er dem omkring ham også.
Så det er sådan en, der alligevel midt i al sin elendighed giver noget håb. Igen det her med venskaber og hvad det betyder, de menneskelige relationer. Så sådan, både for at få et blik i et samtidig USA, så giver det nogle stærke venskabsfortællinger. Og hvordan er bogen skrevet? Er det tung læsning? Altså er den lidt snørklet i sproget, eller er det en lettere læst bog? Det er nok ikke for læsere af, når man siger, trivial litteratur. Det er det ikke, men det er heller ikke nogen svær bog. Det er lidt svært at sådan indeksere, men de fleste, der har tålmodighed, så at sige, og ikke bange for tykkere bøger, de vil sagtens kunne være med. Og den er også formået skrevet i et sprog, hvor de her forskellige venners synsvinkler, de bliver flettet ind i hinanden, uden at det bliver snørklet. For man skifter synsvinkel igennem bogen, de her fire mennesker. Så brikkerne, de skal samles, så at sige, og trådene, de skal flettes sammen til sidst. Det kan nogle gange være forvirrende og ikke særlig behageligt at læse. Men det her, det formår forfatteren at skrive så godt, at han holder læseren ved hånden. Ja. Kan man henvise til andre bøger, hvis man skal have en eller anden idé om, at hvis man har læst noget andet, så vil den her også være en, der kunne have interesse? Eller står den meget alene? Jeg synes, den står meget alene. Jeg vil sige, det er vel nok en af de bedste bøger, jeg har læst de sidste 5 år. Fordi den er så lige frem. Så direkte, både i det her det grumme, men også det smukke. Jeg tror ikke rigtigt, jeg kan sammenligne den med nogen sådan lige sådan fuldt ud. Den står meget alene. Der kan godt være, der er nogle andre, der vil være uenige med mig, men nej, den står for sig. Vi har det også meget med serier i øjeblikket, når det kommer til tv i hvert fald. Ikke? Vi skal følge personer igennem længere tid, og det må man så sige, man får lov til her. Ja. Er det sådan, så hovedpersonen her kommer til at ligge lidt omkring ens hjerte, sådan når han har lagt bogen fra sig? Det der er ingen tvivl. Altså, man kommer hurtigt til at ønske det bedste for hovedpersonen. Og man kan nærmest mærke den kamp, hovedpersonen har for og komme ud på den anden side. Så du følger, men det er jo en livslang kamp for vedkommende. Altså ting, der trækker så dybe spor, er ikke bare overstået fra den ene dag til den anden. Så der er jo lidt serie over det. Altså du følger personen så lang tid. Nu læste jeg lige, at der var, man snakker om, hver femte har muligvis pjekket for at binge-watche serier. Så hvis vi kan følge med i serie i så lang tid, så kan vi også kaste os ud i sådan en tyk bog der. Det kan kun anbefales. Perfekt. Jamen, det kunne være, at jeg skulle se at læse den her næste gang, skal have fat i en bog. Du har også taget nogle andre bøger med til os, og jeg kan sige, nogle af de sidste, du har her, det er nogle af dem, der er lidt tyndere end dem, vi har haft i første omgang. Nu skal vi hvile øjnene lidt. Nu skal vi, det skal gå lidt hurtigere. Så vi tager den her. Det er Imre Kertész, endnu et let læseligt navn. Ungarsk forfatter, som i 2002 vandt Nobelprisen i litteratur. Imre Kertész, han var ungarsk jøde og blev deporteret til koncentrationslejre. Og det er faktisk kort fortalt det, som bogen handler om. Man ser igennem øjnene på en 15-årig dreng, som bliver taget til fange af nazisterne og bliver ført til en koncentrationslejr. Og følger simpelthen tilværelsen i koncentrationslejren, indtil vedkommende så kommer ud. Altså Imre Kertész, han overlevede det her helvede på jord. Og det er sådan den her fortælling om at klare sig mod alle odds. Er der ham selv, der er drengen her? Eller? Det er det, men det er ikke ham. Altså, den er selvbiografisk, men det er fiktive personer, men det er meget selvbiografisk. Han er meget inspireret af sine egne oplevelser i koncentrationslejre og i tiden. Det, der gør den her lidt mere interessant, vil man sige, eller anderledes end mange andre bøger om koncentrationslejre og de her frygtelige ting, der skete under 2. verdenskrig, for det er der
skrevet rigtig, rigtig meget om. Også rigtig meget godt. Også rigtig meget knap så godt. Den her, den er underligt usentimental. Og det er jo ganske enkelt meget svært at snakke om sådan et hårdt emne, uden at blive sentimental og følelsesladet. Men den her 15-årige dreng, han iagttager tingene. Altså, du er øjenvidne til, hvad han går igennem. Og han har sådan en meget naiv tilgang til, hvad der foregår. Altså et håb. Kan du komme et eksempel på en naiv tilgang til det? Jamen, han hører nogle rygter i de her udryddelseslejre om, at når du kommer hen der, eller de henter dig, dit navn bliver råbt op, jamen så er det altså fordi, du skal i gaskammer. Og det ved vi jo med eftertidens briller på, at det var formålet med mange af de her lejre. Det kunne han ikke tro på i den her. Det tror han ikke på. Han tror heller ikke på, at i morgen, nej, de mener det ikke ondt, den her officer, den her vagt, som slår, hvis det ikke går hurtigt nok, jamen han mener ikke, han er nødt til at gøre det. Og midt i alt den her, det her frygtelige, frygtelige had, så beskriver han, hvor smukt de her alléer i koncentrationslejren er anlagt, og hvordan pigtrådshegnet, det stråler smukt, glinsende i sollyset. Så man sidder og tænker, hvordan kan du være så naiv? Hvordan kan du tro på det bedste? Men samtidig så er det så beundringsværdigt, fordi det indgyder håb i det her menneske. Og det gør den anderledes og unik. Fordi det er hård læsning. Det er svært at komme igennem. Man kan måske godt komme til at knibe en tårer. Men det er så fascinerende at se en livskraft og et håb, der bliver præsenteret i en 15-årig knægt. Og naiviteten, det var netop, som du selv siger, det der måske holdt ham i live, ja. Eller holdt håbet op. Ja. Bogen her er jo betydeligt mindre end de andre, vi har været inde på. Sige, man behøver altså ikke at skrive en stor tyk bog for at ramme emnet, og så ordentligt kunne blive Nobelpristager. Var det den her bog, han fik Nobelprisen for, eller var det fra hans forfatterskab? Det var fra hans forfatterskab, ja. Altså den her, den er skrevet langt tidligere, tilbage i 60'erne. Men i 2002 fik han så Nobelprisen sådan for hans litterære indsats samlet set. Og så, det må have været i slutningen af hans liv, faktisk. Ja, ja. Jeg må indrømme, jeg kan ikke huske, hvornår han døde, men det var på hans ældre dage. Ja. Ja, det var en forfærdelig tid dengang, ja. Må man sige. Og på en eller anden måde er det vel også godt for unge mennesker og for os andre, der ikke har oplevet den tid, at blive mindet om, hvor forfærdeligt eller forfærdelige mennesker reelt set kan være. Ja, ja. Fordi det her var jo noget, der i virkeligheden skete. Ikke? Altså. Nu kan man, vi snakkede om i starten, det med faglitteraturen kan lære en meget, for eksempel om historien. Men kan vi komme ind i hovederne på dem, på ofrene, på dem, der blev udsat for det her frygtelige had? Både ja og nej. Der fungerer skønlitteraturen som en tidsmaskine tilbage til de her menneskers oplevelser. Altså, vi kan ligesom formå gennem en forfatters pen, sætte os ind i en anden persons sted, og opleve, heldigvis på afstand, men opleve nogle af de her grumme ting. Og det skaber en indsigt og en forståelse. Og synes jeg også et eller andet, en ydmyghed over for livet, og hvor vigtigt det er, og fokusere på det gode, for vi har kun hinanden. Så jeg synes, det er en meget stærk bog på det plan, at vi må for alt i verden bekæmpe ondskab, som stadig findes. Desværre, ja. Og er det kendetegnet for hans forfatterskab, at han skriver om ting, han selv har haft oplevet igennem tid, eller har han også været ude over det her med hans tid, hvor han har været fanget af nazisterne? Han er i hans forfatterskab. Gennemgående, så tager han dykker ned i sit eget liv. Han tager fat i sin egen tid og sin egen kultur. Den her tysktalende kultur, som lige pludselig også stod som et blødende sår efter
efter 2. verdenskrig. Så han er... hele hans forfatterskab igennem, at han har lidt den der usentimentale, lidt naive tilgang til det, som adskiller ham fra andre forfattere, som også har oplevet de her grumme ting, eller som har skrevet om dem. Ja. Og hvis man skal igen hive fat i andre forfattere, er der nogen, vi kan hive fat i her for at sige, hvis du har læst dem her, så vil du også falde for den her? Ja, der er en fransk kvinde, der hedder Charlotte Delbo. Hun var ikke jøde, men hun var fransk socialist og modstandskvinde. Hun blev taget til fange under krigen, under Tysklands besættelse af Frankrig, og kom til Auschwitz. Og har skrevet 3 bøger, som nu nyligt også er blevet samlet i en udgave på dansk. Der skriver hun ganske simpelthen også om sit liv fra at blive fanget, lidelser i Auschwitz og andre koncentrationslejre, og så komme ud på den anden side. Og det, der så er lidt særligt ved hende, det er, at hun så også skriver om eftertiden, hvordan det er at leve videre. Og hvem er det, du vil anbefale bogen til, hvis de kom ind på biblioteket og spurgte efter en bog, og du kiggede på vedkommende og sagde, okay... Jamen, det er jo hovedsageligt for den historisk interesserede læser, for dem, der godt kan lide en gribende bog, og ikke er bange for de lidt hårde bøger. Det er også et spændende og fascinerende emne, men der er mange, der interesserer sig meget for 2. verdenskrig, og læser både faglitteratur og skønlitteratur om tiden. Så det er dem, der skal læse den her bog for at få en god oplevelse. Og så er vi nået frem til den sidste bog, du har valgt at tage med i dag, Martin. Ja, og nu er det jo så, nu faldt valget på barske bøger. Men det skal jo ikke være negativt, det hele. Så jeg har valgt noget helt andet end Joker, så at sige. Også den mindste bog i samlingen? Det er den mindste bog, og det er rent faktisk også lyrik. Det er digte, det her. Det er en ung dansk forfatter, der hedder Lars Emil Foder, der har skrevet den her lille lyriksamling, der hedder Fabelagtigheder. Og hvis man ser på forsiden, så afbildede den ham i en positur, som er taget fra et tarotkort. Så der er gang i mystikken, og der er gang i lejen, og det er noget helt andet end det her. Så nu slutter vi lidt blidt af, og lidt mere muntert af. Det er lyrik, så det er jo noget andet, og det er måske nogle andre læsere. Men jeg synes jo, det er værd at slå et slag for lyrikken. For det kan noget. Det kan noget i sin skarphed, i sin enkelhed. Det er en kortere bog. Lyrik er ofte kortere i sin form. Men det rummer altså nogle ting på de få linjer, der nødvendigvis er skrevet. Og så kan man så sige, der er måske mange, der siger, det er ikke lige for mig. Digt er ikke lige for mig. Det er ikke noget, jeg har prøvet at læse før. Sådan noget. Men så skal man jo tænke på musik. Det er jo sådan set også lyrik, altså tekster og sang og sådan noget, vi bliver bombarderet med i radio eller på stereoanlægget derhjemme. Måske lidt mere banalt i mange tilfælde? Nogle tilfælde, jo. Det kan også være banalt og godt, men det er for at sige, at det er et koncentrat af sproget. Og her har vi Lars Emil Foder, som fortæller fabulerende og sådan lidt lommefilosofisk og muntert om hverdagsting, som man lukker sin kat ind i et andet rum, og den kigger lidt mærkeligt på en, og kattes øjne er lidt drømmeagtige, og den bevæger sig ind i en fantasiverden. Det er jo ikke en bog med et fast plot eller noget. Det er sådan små digte, som får en til at trække på smilebåndet. Og der er vel også det, altså når det nu er en kortere bog, havde han sagt, med digte i forhold til for eksempel nogle af de bøger, vi ellers har talt om, at man jo ikke læser den på én gang. Man læser vel typisk, eller det gør jeg i hvert fald, et digt, og så tænker man nogle tanker. Ja. Eller hvordan har du det? Jamen det er ofte sådan, og igen, du kan læse dem lidt abrupt. Altså du behøves ikke altid at tage det i kronologisk rækkefølge. Du kan næsten også bare slå op på en side, og så tage det, der er lige først for. Og det er igen sådan en lille hurtig pause, men kan give anledning til at tænke lang tid efter. Så det er også lidt den her, hvad kan man sige,
hurtige pause i en travl hverdag. Og så kan du hurtigt læse det her, og hvis du kun skal læse 5-10 linjer for at sidde og skralde, grine eller smile over hele Femøren, så er de altså givet godt ud, de minutter. Så det er sådan en, man smiler mest af. Det er ikke sådan en, der giver stof til eftertanke. Det er en lidt morsommere... Det synes jeg. Ja? Det er ikke sådan... den er lidt lommefilosofisk, på nogle tidspunkt lidt sentimental, men det er meget sådan skæve, finurlige ting i hverdagen, som bliver udsat for lidt syret fantasi, som hvor man sidder og tænker, hvad skete der lige der? Der er lidt fabler over dem. Altså, den hedder også fabelagtigheder. Der er sådan små fabler, så at sige, lidt eventyr over det. Sådan lidt La Fontaine måske. Ja, det er ikke helt ved siden af. Nej. Hvad bruger du sådan digtsamling til? Altså, hvordan nyder du sådan digtsamling, hvis man skulle komme ind på det? På hvilken måde bruger du dem, digtsamlinger? Jeg synes jo, det er essensen. Det er nogle gange, så er det det der, så er det en bouillon-terning af sproget. Fordi du har et mindre format. Du har, lad os sige, lidt mindre at gøre med. Så det skal altså også sidde lidt mere præcist. Så samtidig så viser det, hvad sproget kan. Altså en enkelt sætning. Hvordan du, hvis du flytter et ord og sådan noget, hvor radikal anderledes en betydning kan være. Så det er nogle gange sådan lidt det der eksperiment med sproget. Og det kan gøres lidt skævt og lidt sjovt på meget lidt plads. Det er fascinerende, synes jeg. Og det er, jeg tror nogle gange, man kan sige, at lyrik er sådan med til at skubbe al anden litteratur lidt frem en gang imellem, fordi de leger meget med sproget. Hvis vi skulle nævne nogle andre digtere, som man kunne sammenligne ham med, findes det? Eller er han en ener på hans område? Jeg synes godt, man kan... Altså, det er skriftligt, sprogligt er det anderledes, men jeg synes godt, du kan sammenligne med noget Halfdan Rasmussen, eller noget Storm P., eller Piet Hein Skruk, for eksempel. Altså jeg vil, det der lejende, det der med, at det ikke altid skal være så højtideligt, men at der også er noget seriøst i spøjen, altså den, der kun tager spøj for spøj, og alvor kun alvorligt, har forstået begge dele dårligt. Jeg tror nok noget lignende der blev sagt. Og det er det her. Man skal ikke tage det hele nødvendigvis højtidligt, selvom der er et gran af seriøsitet i det meste. Og dermed er vi nået frem til vejs ende, Martin. Ja. Det har været spændende at høre dig fortælle omkring nogle af alle de her bøger. Har du nogle bøger, du glæder dig til, lander på biblioteket her i nær fremtid, som du skal have fat i at læse? Jeg vil sige, jeg har i høj grad glædet mig til den, jeg nævnte tidligere, Charlotte Delbo. De er udgivet tidligere, men nu er der så kommet sådan en samlet udgave. Og det er sådan en, jeg har glædet mig til at læse. Den er ikke kommet på biblioteket endnu, men det er sådan en af de der stærke, stærke fortællinger. Det er helt sikkert. Jamen derved tror jeg, vi er nået frem til vejs ende af Læselyst i denne her uge. Mm. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du kiggede forbi og inspirerede os til at læse noget mere. Selv tak. Og til jer derude vil jeg sige tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, I har fået glæde af Læselyst og har fået lyst til at tage en smut på biblioteket og låne nogle af disse bøger. Tak, fordi I kiggede med.